Ja, vi har valgt den sensomotoriske fase, som omhandler børn fra 0 til 2 år. Fasen den handler generelt om, at barnet udvikler en række basale sensomotoriske skemaer, som er en form for praktisk intelligens via sansning og bevægelser. Og tilfældig adfærd, der bliver gentaget mange gange, er med tit til at gøre, at skemaerne bliver udviklet. Og det her, det kaldes en cirkelreaktion. Altså skemaerne fortæller barnet, hvad den rent motorisk kan, og hvilken virkning det får. Og efter barnet har været igennem alle de her trin, vil det ifølge Piaget være i stand til at tænke og lade ord repræsentere ting eller hændelser i verden omkring sig. Første trin er det, der kaldes medfødte reflekser, som er i alderen 0 til 1 måned. Det er her, hvor barnets medfødte reflekser dominerer, og med udgangspunkt i de her reflekser udvikler de helt basale skemaer som sutteskema og gribeskema. Det er her, hvor barnet suger på alt, hvad der berører deres læber, og som også er det, der kaldes en sugerefleks. Barnet griber samtidig også alt, hvad der berører deres håndflader, og det er det, de kalder en griberefleks. Det næste trin, det er primære cirkelreaktioner i alderen fra 1 til 4 måneder. Og barnet er bevidst om sin egen krop og udvikler enkle skemaer med udgangspunkt i reflekserne, samt så gentager den bevægelserne. Barnet udvikler f.eks. et sutteskema, hvor i barnet afprøver alle ting ved at sutte på det. Og barnet er også opmærksom på dens arme og hænder, og i takt med at gentage bevægelser får den mere kontrol over. Og som eksempler så for trin 1 og 2, så har vi en lille video, vi gerne vil vise nu. Og her der er barnet fra 0 til 4 års alderen og ligesom prøver at sutte på alting, hvad der er sådan rørt. Og en lille mindre detalje, så var barnet altså ikke 0 til 4 år. Det var fra 0 til 4 måneder. Trin 3 er sekundære cirkelrelationer, som er fra alderen 4 til 7 måneder. Her bliver barnet bevidst om det omkring sig, og hvordan verden fysisk fungerer. For eksempel kommer barnet til at stå til en ranke, som for eksempel giver en lyd. Det gentager barnet systematisk, fordi den synes, at lyden er sjov. Her har vi så igen en video, som beskriver et barn fra 4 til 7 år. Trin 4 det er koordinering af sekundære cirkelreaktioner i alderen 8 til 12 måneder. Og barnet det kan nu danne flere skemaer til mere komplicerede handlinger og får en mere målrettet adfærd. F.eks. hvis barnet det skal fjerne et tæppe for at få fat i sin sut. Og for at give et eksempel, så har vi også et lille videoklip. Så har vi trin 5, som er tertiære cirkelreaktioner, hvor barnet er i alderen 12 til 18 måneder. Og her udvikler barnet et mere eksperimenterende adfærd. Det gentager altså handlingerne med små forandringer, og benytter derfor flere skemaer for at undersøge ting. For eksempel ved at dreje og vende en trekant, kan barnet få den igennem et trekanthul i en kasse. Vi har også en lille video, som får ligesom vise det her. Og endelig så har vi trin 6, den sidste fase, som er den mentale repræsentationer, og det er i alderen fra 18 til 24 måneder, altså cirka 2 år. Og barnet begynder nu at løse konkrete problemer i hovedet, og kan nu forudse, hvad der sådan vil ske i bestemte situationer, hvis den gør det og det. Og det kunne fx være, hvis barnet nu forestiller sig, at hvis den havde en pind, så ville den være i stand til at få fat i det legetøj, som måske lå langt væk. Og til det der har vi også en lille video.